er EU Minecraft Games her igen, sammen med en kær ven, og hvem er det, vi har med i dag? Det er mig. Kasper, og hvad spiller vi? Vi har Search and Destroy. Ja. Yeah. Jeg tror faktisk, jeg tænker mig at tage op på toppen af huset. Hvad holder du på, Fred? Jeg er rødt. Hvad er du? Rød. Rød? Ja. Good, man. Godt så. Men den kan bare ikke lige render det hele. Nej, men jeg tror faktisk, jeg tænker mig at tage op på huset. Hvordan fanden er det, når man kommer derop? Nå, nej, det er på den anden side. Hold kæft, der er ikke mange blå. Jo, de fleste blå, det kan vi bare ikke se. Op det! Rusher. Vi er i gang med at rushe blå. Så kommer jeg lige med ind. Jamen, jeg kan godt se, at står rusher. Rush! Kada! Oh my god, der er en masse granater, der sprang. Op! For helvede. Nå, jeg dykker sådan en random pøl med lava. Yeah, ej, det var ikke mig. Jeg har ikke fået nogen, men heldigvis så lever jeg. Kom der, få ham! Kom så, vi skal have ham. Oh my god! Hvor mange liv kan man lige have? Sådan der. Det var kraftedeme ikke nemt. Jeg har lige fået et nyt killstreak. Hvad er det for en? Det ved jeg ikke, det stod bare, jeg har beatet et nyt killstreak. Jeg kigger lige på, hvilke killstreaks man har. Er du død? Mm. For helvede. Killstreak? Nej, jeg har ikke. Der står bare, jeg har fået det. Ved du egentlig, hvordan man bruger sit killstreak? Man får et kompas, og så får man de der ting, som der man... Okay. Men ja, så vender vi lige tilbage i næste runde. Hej. Her så er vi tilbage, stadig i Signals Rail sammen med Kasper. Hej. I næste runde. Ui! Jeg skal bare stå warrior, ligesom dig. Det er altså ikke gået warrior, jeg gik longbow. Nå, jeg gik... Shortbow, jeg kan ikke huske, hvad jeg gik. Jeg gik shortbow. Nej, jeg gik bare der var sidst. Jeg gik den der bog med power 2 til shortbow. Det gik godt, jeg også. Det er bare fordi, jeg gik det samme sted hen, som du var. I den her bane sidste gang. Jeg lige tage nu, hvordan folk de bare bliver ved med at kaste granater på en. Det er rimelig irriterende. Okay, jeg elsker den der grønne en, der bare løber ind i blå, og så han bare dør. Der er kraftet med en rød herinde. Der er en rød inde i vores territorie. Det er også var der en, hvad der hedder en grøn, tror jeg det var. Fuck, hvor var han irriterende.
Men Nåede faktisk ikke at se, hvad han var. dræbt ham. Fik I dræbt ham? Ja. Fik du dræbt ham, eller var det en anden? Nej, jeg var med til det. Men ja, der kom en anden og tog slaget. Det er også godt at give irriterende med alle de granater der. En blå hånd! Det er bare, når de løber ind i vores territorie, så begynder alle bare at rushe på den ene. Hvorfor holder der flest tilbage på? Det er mit hold, svarer mig. Hvad holder du på? Jeg er på, hvad det hedder. Det hedder det der hold. Ja. Jeg er på grøn. Der har vi mange, buespillere. Det kan du godt se. Kan du ikke? Næsten hele vores hold, de står bare bu. Jeg fik dræbt en. Jeg har ikke fået dræbt nogen. Men jeg er til gengæld heller ikke død. Der var lige en, der kastede et æg herover. Fuck. Æggene er gode. Det ved jeg ikke. Jeg står bare og skyder over mod blå. Fuck. Vi får nogle kills over ved blå. Tror jeg. Ej, der er en, der dræbte mig. Ham der Tommy Hawk, han dræbte mig. Tommy Hawk. Jeg elsker de der hunde, der bare kommer igennem sådan midt i det hele. Der er en, der begynder at rush en lilla. Lilla, vi fortryder, hvis Lilla kommer ind. Så fortryder de det. Lilla bliver så meget rushet af bueskytter. Der var 5 til at dræbe en blå. Jeg skal lige stå og heale lidt. Ups. Frederik, jeg står lige foran dig. Frederik. Du kan ikke se mig, kan du? Jeg står lige bagved dig og står og kigger ind i baghovedet på dig. Bum. Jeg er usynlig. Helt der er du. Ej, hvordan blev du det? Jeg har fået den der klasse der. Hvad hedder klassen? Den der Ghost. Hvad hedder den? Den hedder Ghost. Hvor købte den? Ja. Hvor meget koster den? 50. Jeg spillede det i går med 2. Det er da godt, at jeg kommer med at dræbe alle dem op i tårnet, hvor bomben er. Ej, det mener du ikke. Nu skal jeg kræfte mig op. Nej, der er stadig nogen. Nej, jeg driller bare. Jeg står bare oppe i hjørnet og kigger på dem. Hvad gør du? Og gør klar til angreb. Det mener du ikke, gør du? Jeg er lige bagved dig, Frederik. Ja. Jeg står på en af de der kanter der. Ej, jeg driller bare. Jeg er død. Hvad er du? Jeg sagde, jeg havde også sagt det til dig, jeg blev dræbt af ham der Tommy Hawk. Ja. Du har ikke fået klassen Ghost Start overhovedet? Nej, jeg vil gerne have den, men jeg har ikke råd til den. Jeg har 11, så ja, jeg sparer bare rimelig meget op. Jeg har ikke så mange penge. Forresten, hvem var det, der vandt før? Var det blå eller rød? Det var blå. Lol, der er sådan en village, hvis du har nok ikke set det, men der er sådan en village ude for stedet. Ja, det var der også på den anden. Det vi have nogle medics. Jeg skal lige se, hvilken klasse som der overhovedet er usynlig. Jeg ved ikke, om det er Ghost eller hvad finder det. Det kan du nok kun være. This was a time. Kom så. Oh my god, det er dumt. Nå, men jeg døde heldigvis ikke. Jeg gør lige rødt. De angriber aldrig. De står bare sådan. De står og kigger, og jeg døde af hvad? Han headshottede mig. Okay. Der var en, der lige headshottede mig. Så du døde eller hvad? Ja. Ja, men så vender vi tilbage i næste runde. Hej hej. Ja.